I speciallægepraksis vil vi gerne være bedre til at bruge data til at sikre, at vi ikke blot bevarer, men også udvikler den gode behandlingskvalitet, vi gerne vil kendes på. Derfor er det vigtigt, at du og dine kolleger optimerer brugen af de data, I allerede har om behandling og kvalitet. I databehandlingsprogrammet Sentinel samles, behandles og præsenteres data i kvalitetsrapporter og statistik, så du nemmere kan vurdere din behandlingskvalitet. Sentinel installeres i dit lægesystem af din systemleverandør, driftes af Sundhed.dk og bruges af dig. Sentinel fungerer ved at kopiere strukturerede data fra dine patientjournaler og gemme dem i din lokale Sentinel-databank i dit lægesystem. Er der i en konkret klinisk sammenhæng behov for data, som programmet ikke kan hente direkte i patientjournalen, popper der et skræddersyet skema op, hvor supplerende data let tastes ind. For at Sentinel kan håndtere dine data, skal du tilmelde dig et konkret projekt. Et projekt defineres af dit speciale og fastlægger præcist, hvilke data Sentinel sender ud af dit lægesystem. Dine data sendes fra Sentinel ud af dit lægesystem og placeres på din egen konto i Sundhed.dk-databanken. Når data er i Sundhed.dk-databanken, kan de bearbejdes og bruges til aftalte formål, f.eks. rapportering til kliniske kvalitetsdatabaser og dine egne kvalitetsrapporter. I nogle tilfælde kræves det, at data anonymiseres. Anonymiserede data placeres i statistikdatabanken, hvorfra de kan sendes videre. I din kvalitetsrapport kan du ud over dine egne data se anonymiserede benchmark-data fra kolleger for de projekter, du er tilmeldt. Desuden vises tidstro returdata fra de kliniske kvalitetsdatabaser, du leverer data til. Udveksling af data sker naturligvis efter lovgivningen om datasikkerhed og gældende GDPR-regler. For at kunne anvende Sentinel skal du indgå en databehandleraftale med Sundhed.dk. Databehandleraftalen beskriver, hvilke formål dine data må bruges til. Du kan læse mere og få hjælp på www.equiz.dk/databåret kvalitetsudvikling/Sentinel.